jeg tage penge? Jeg tænker, jeg var i lære. Pille! Ja, det er. Er du galt? Du har jo fyldt op, mand. Du skal ned og suge fanden på foregår der? bordet. Vi hygger. Du skal ned og suge på bordet. Det skal jeg da lige love for, vi gør, mand. Sug. Hvis han ikke giver mig løn, så er han nok. Du skal bælge en opkald. Jeg skal lige suge den. Men det smager jo af ben. Der er masser af det var en rigtig Prøv at høre. Når man er fuld, så kan sådan B også smage ganske udmærket. du også? Ikke også, Hvordan siger vi jeres for? Hvad? Så er det ud. Jeg må lige ud. Uden at tro det. Du skal også med, NJ. Jeg skal gå og pisse. Skal vi have den der? Jeg skal bille. Gå. Sådan der, Camilla, og så er det NJ's tur. Ja. så er der kun et.